I den her video, der skal vi prøve at kigge nærmere på, hvordan man laver anchors. Anchors, det bruges på en URL og kan være med til at lave sådan en oversigt over, hvad man kan forvente at læse på den her side. Det betyder, at i den her tekst, som jeg har her, som er sådan relativt lang, nu har jeg sat en masse dummy tekst og billeder ind for at gøre den ekstra lang her. Det betyder, det er, at den tekst, jeg har her, den må gerne være klikbar. Det vil sige, når jeg klikker på den her, så skal jeg hoppe ned til det pågældende punkt her i teksten. På den her måde, så skulle vi gerne give et bedre overblik for brugeren, sådan at for det første, så kan brugeren se, hvad han kan læse. For det andet, så kan brugeren hoppe direkte til det punkt. Jeg går over i backend-delen, hvor nu sidder jeg i WordPress og har adgang til kildekoden her. Jeg har den tekst, som skal være klikbar her, og jeg har det pågældende punkt, den skal linke til. Vi starter med at finde det punkt, der skal linkes til her. Hvis du ikke er fortrolig med HTML, så prøv at markere så meget af teksten som muligt og klik på tekst heroppe. Hvis du ikke kan få den her mulighed, så har du brug for det, der hedder Classic Editor. Altså hvis du sidder i WordPress, og hvis du sidder i et andet CMS, så burde du kunne få en eller anden adgang til at komme ind i kildekoden. Jeg har markeret den her tekst i frontend-delen. Vi kan se, at den er markeret som en H2'er. Og helt enkelt fortalt, så det som det gælder nu, det er, at jeg skal give den her H2'er et særkende eller et ID. Så det vil sige, inde i mit H2 start tag skriver jeg ID er lige med punkt 1. Jeg går op i den her tekst. Den her tekst, den skal laves til et link. Og et link, det ser sådan her ud. Det hedder Ahref er lige med. I det her tilfælde, så starter vi med en havelåg eller et hashtag, og så kalder vi den punkt 1. Og så går vi helt ind for enden og lige slutter vores A-tag her, eller vores link-tag. Og så, hvis vi går i frontend, så kan vi se, så har vi lavet et link her. Hvis jeg opdaterer, går i frontend og opdaterer der, så kan vi se, så er der lavet et link her. Når jeg klikker på det, så ryger vi så ned til det her punkt. Jeg har været igennem teksten her. Du kan se, at alt er blåt, altså markeret som HTML link. Går jeg i frontend, så kan du se, så er det samme her. Og når jeg klikker på et punkt her, opsummering, så går tøkken igennem, og det virker ikke. Grunden til, at den hopper til forsiden, det er det her med, at jeg har sagt, at der skal være et link. Der, hvor der skal linkes hen, det findes ikke. I det her, den her version af WordPress, der har jeg lavet sådan et plugin, der automatisk linker til forsiden, når der er en 404 side. Hvis vi skal finde fejlen, så går vi lige tilbage i backend-delen her, og siger nu prøv lige at finde opsummering her. Kommer herover. I linket her, der er simpelthen ikke fået den her hashtag med før. Hashtag, det betyder i den her HTML-kode, det betyder, at vi skal linke til noget på samme side. Altså, hvis du ikke har hashtagget med, så siger du, at du skal linke til noget, der er punkt 6. Og punkt 6, det er navnet på en side, som ikke findes på min hjemmeside. Så derfor så vil der komme en 404. Så
bare lige for opsummering, når du laver linket, så skal du sige, at du skal linke til punkt 6, eller den ID, som du nu har givet det, på den her side, og på den her side, det gør du så med det her hashtag. Hvis vi lige prøver at kontrollere, så kan vi se, nu går jeg over i frontend-delen, opdaterer, og når jeg så klikker på opsummering, så hopper vi ganske korrekt ned til den her del. Sidder du og brænder inde med spørgsmål omkring HTML, SEO, Google Ads, dataanalyse eller bare e-commerce bred forstand, så er du altid velkommen til at poste dit spørgsmål i kommentarerne, og så vil jeg komme tilbage til det hurtigst muligt. Og smid endelig et like forbi, hvis du kunne lide videoen.